Hej så alle sammen, og velkommen til min første YouTube-video på vores nye kanal. Og jeg har valgt at lave en FIFA 15-serie, så lad os bare lige komme ind til mit hold. Det er det mit første hold. Det er ikke det, jeg bruger lige mest. Det er ret dårligt i forhold til det andet hold, jeg har. Men her får jeg lov til at se mit Premier League-hold her. Jeg har nogle rigtig gode spillere, de er ikke så dyre faktisk. Den dyreste det var nok Miralles. Men her skal vi komme ind til vores første kamp, hvor vi møder et fransk hold med Benzema, Biabani, Pogba. Det er nogle fine nok spillere. Her løber Biabani gennem i spiller, fatter ikke hvordan han kunne komme igennem. Han er heldigvis reddet målmanden. Her får vi en chance. Den brænder vi også. Så kører han. Så er der mål der om 1-0. Ærgerligt. Så får vi en chance, og der bliver straffe. Ja, der blev dømt straffe. Lad os nu se, om Varela kan score på den her. Håber vi, han kan faktisk. Kom nu. Ja, det gør han sikkert. Lige i kassen. Og lave en fed julescene også. Så får chancen igen, og den uden han fint. Ja, Griezmann. Så får vi også en chance nu. Spiller den op til Varela, og Varela scorer selvfølgelig på den. Kan man ikke misse. Bliver flot spillet rundt. Så får... Er det Rossi? Nej, det er Paulinho, der scorer. Fint spil op til Varela. Varela stopper op. Laver en skudfinte. Og dribler det hele. Så er der mål. Vi vandt den kamp 4-2. Så det vil sige, at vi har nu 6 point. Lad os se, hvordan det hold. Wow. Det er nøje hold. Hazard, Falcao. Ja. Lad os nu se. Her får hans første chance med Rooney. Den udnytter han fint. Her får vi vores chance. Kan vi også udnytte den? Ja, selvfølgelig skal vi det. Dina Tarli. Her får han et hjørne og scorer med Cahill. Med hovedsted. Så prøver jeg at score for, altså bare drible igennem for kick-off. Og det lykkes faktisk rigtig fint at score med Rossi. Så får han endnu en chance med Rooney, tror jeg nok. Nej, det var... Eller var det? Nej, det var Sanchez. Hvor han lige lopper den ind over målmanden. Får en chance til. Det er det med Rooney. Jeg fatter ikke, hvordan den der kunne gå ind. En dårlig spiller af målmanden. Får vi et frispark. Og den tager PP, tror jeg nok det var. Jo. Lad os nu op på at score. Nej, lige over længere. Så kører han sgu. Og så er der mål. Hvad var det? Det var også Rossi. Han er virkelig en god spiller. I burde købe ham, hvis I skal lave et seriehold. Han er virkelig god. Her får vi endnu en chance med PP. Og han scorer i 90. minut. Og udligner til 4-4, må det være. Ja. Tak fordi at I så med. Håber I kan lide den her video. Og så ses vi i næste video.